Islamisk Stat hærger igen i Syrien. Vi snakker med en mellemøstkender, der kan give os de seneste nyheder fra Syrien. De aarhusianere, der håber på at få flyttet Tirstrup Lufthavn, kan se frem til en folketingsafstemning, hvis lufthavnen skal flyttes til Thomasminde. God aften. Ved at rydde udgravningerne og sælge arkæologiske genstande, ødelægger Islamisk Stat muligheden for at forstå kulturarven i Syrien. Når Islamisk Stat springer gamle historiske ruiner i stykker i den syriske by Palmyra, er det naturligvis en tragedie for verdens kulturarv. Men den islamiske organisations angreb på kulturarven er langt mere omfattende end bare de opsigtsvækkende ødelæggelser, forklarer formand for organisationen Blue Shield Danmark, Onel Jokna. Og vi har været så heldige at få Onel Jokna direkte igennem fra Syrien. Ja, jeg står her foran den amerikanske ambassade, og selvom han virker stille og roligt, så har det bestemt ikke været sådan hele dagen. Eller for den sags skyld, hele ugen. Velkommen hertil, Onel. Kan du forklare, hvad der er sket i Syrien? Jo, det kan jeg godt. IS kører bulldozer igennem de flere tusinde udgravninger i Syrien og sælger deres fund for at finansiere krigen for et kalifat. Det er en måde at ødelægge kulturarven på. De fjerner kilderne til at forstå noget af det, som vi endnu ikke har haft muligheden for at undersøge og forske i. Omkring 300.000 arkæologiske genstande er blevet transporteret til den syriske hovedstad Damaskus af myndighederne og gemt. Fra Palmyra lykkedes det at evakuere mere end 4.000 statuer af arkæologiske fund, inden Islamisk Stat erobrede byen. Vi skal beklage det forsinkede signal fra Syrien. Hvis Aarhus Lufthavn skal flyttes fra Tirstrup til Thomasminde, så kræver det et ja fra Folketinget. Blandt modstanderne af lufthavnsflytningen finder vi SF. Flytningen af lufthavnen er en alt for stor indgreb med en alt for lille gevinst, og derfor skal partierne ikke lurepasse på den her sag, siger Jonas Dahl ifølge Jyllandsposten. SF har med denne udmelding gjort livet meget sure for de tilhængere, der er for en lufthavn ved Thomasminde. Torsdag den 3. september har Aarhus borgmester Jakob Bundsgaard fra Socialdemokraterne og rådmand Benjamin Simsek fra Venstre møde med transportminister Hans Christian Schmidt for at høre ministerens svar på den ansøgning om flytning af lufthavnen til Thomasminde, som Aarhus Kommune sendte til ministeren i juli. Aarhus Lufthavn havde i 2013 460.000 rejsende, hvilket gør lufthavnen til den fjerde største herhjemme. Kun overgået af Kastrup, Billund og Aalborg Lufthavn. Oprindeligt blev lufthavnen opført som en militær base af den tyske besættelsesmagt. Dengang krævede det en masse hårdt fysisk arbejde at opføre store bygningsværker som lufthavne. I 1953 blev lufthavnen udbygget, så den led op til NATO's krav. Siden 1999 har Ryanair fløjet fra Tirstrup til forskellige feriedestinationer. Men hvis det bliver til et flertal i Folketinget, så kan Ryanair og andre flyselskaber fremover se frem til at styre for Thomasminde i stedet. Der er lige en gang til. Ja. I dag kan Nord- og Vestjylland se frem til byer af og til at kun smule sol. I resten af landet forventes der sol med en chance for byer. Temperaturen kommer op mellem 15 og 20 grader og jævn til hård vind omkring sydvest. Ved vestkysten op til kuling. I aften og i nat er der chance for enkelte byer enkelte steder, især i den vestlige del af landet. Ellers kan der forventes ret klart vejr, især på Fyn og Sjælland. Nattetemperaturen kommer ned mellem 15 og 10 grader. Ellers lidt til frisk vind fra sydvest og syd. Ved vestkysten kommer der op til hård vind.